Hej og velkommen til dagens event, hvor vi i dag har fornøjelsen af at præsentere Impero, som jo søger notering på First North og er i gang med en tegningsperiode. Jeg tror, vi vil prøve at dykke ned bag ved overskriften Compliance Simplified. Hvad er det? Til at hjælpe mig igennem, der har jeg taget Rikke Skov med mig og kommerciel direktør Carsten Mayland. Jeg tror selv, de vil præsentere sig selv lidt nærmere, så jeg kommer ikke dybere ind i deres titler og hvad de ellers har af andre gode poster. Dagens event, vi vil først de første 15-20 minutter, vil vi lige køre den her præsentation igennem, kom lidt igennem investeringscasen, og derefter så er der frit slag på spørgsmålene. Som altid, spørgsmål stille sig ude i højre side, og I må meget gerne gøre det løbende igennem præsentationen. Jeg skal nok sørge for at få samlet op, og sådan at vi får taget de her spørgsmål til sidst. Men vi kører lige præsentationen igennem, uden man kan sige, at vi bryder ind med spørgsmål. Men bare roligt, jeg skal nok få samlet op. Jeg ved ikke, Rikke, om du ikke har lyst til at tage den herfra? Det har jeg i hvert fald. Tak skal du have. Ganske kort, så tænker jeg, at vi lige starter med at introducere os selv. Og herfra, så hopper vi hurtigt over en agenda, og så skal vi nok fortælle lidt omkring den her super spændende case, vi sidder med nu. Jeg hedder Rikke Skov, og jeg er administrerende direktør i Impero. Jeg har været i Impero siden juni 18, og er kommet umiddelbart, har tidligere brugt en 6 år i PwC som partner i Risk Assurance Services. Jeg har været en del af en startup inden for IT Security, som vi lavede en god exit på. Og jeg har også slået mine folder hos både Mærsk og Siemens og ISS. Lige umiddelbart inden jeg kom til Impero, der brugte jeg 5 år med at lave executive search. Så det var både udvikling af ledelsesteam, direktioner, bestyrelser og search til samme. Så det er min korte baggrund, og Carsten, vil du ikke også lige introducere dig selv? Det kan tro, jeg vil, Rikke, tak. Jamen, jeg hedder Carsten Mayland, og jeg er kommerciel direktør i Impero. Jeg har også været her siden oktober 2018. Min baggrund er, at jeg er kantmærker, så har jeg de første år egentlig siddet med amerikanske softwarehuse, det var Sybase og SAS Institute. Men der har jeg været godt 10 år i PwC og Deloitte, og inden jeg kom til Impero, så har jeg været med til at sælge fitness.dk til Sats. Tak skal du have, Carsten. Det vi har tænkt os at tage igennem i dag, det er sådan selve Imperos rejse indtil nu, altså fra idé til IPO. Så vil vi fortælle jer lidt om de kunder, der benytter Impero, og så vil vi selvfølgelig fortælle noget omkring det marked, vi bevæger os i og gerne vil videre ud i. Og sidst men ikke mindst, så rammer vi selvfølgelig også nogle nøgletal, og lidt omkring, hvordan kunne vi godt tænke os at bruge de proceeds, der kommer fra noteringen her. Og lad os hoppe ud i baggrundshistorien. Nederst til venstre på den her slide, der ser Jakob og Morten, og det er Jakob og Morten, vi skal takke for, at Impero er her i dag. Jakob og Morten arbejdede hos Deloitte, og de arbejdede i systemrevision. Og sådan kort fortalt, så kan man sige, at deres oplevelse var, at de kunne komme tilbage til de samme selskaber år efter år, og faktisk lægge vægt på de samme udfordringer. Og det, som var rigtig svært for de her virksomheder, det var at finde en løsning, der duede, i forhold til at flytte sig et sted hen, hvor man fik en stærkere compliance-kultur og bedre styr på hele det interne kontrolapparat osv., man har brug for, når man er en stor og kompleks virksomhed. Og det besluttede de så for at gøre noget ved. Jeg tror måske, de egentlig synes, de var for unge til at blive ved med at komme rundt og fortælle folk den samme historie. Og de allierede sig med Jørgen Grove og med Lars Kolind, som begge to er erfarne investorer, og brugte dem både som sparringspersoner, men selvfølgelig også til at skabe noget funding for at sætte gang i den her idé. Derudover så gjorde de det geniale, at de fik 3 kunder med på rejsen fra starten. Så der var simpelthen 2 store globale danske virksomheder og en af de danske regioner, som var med fra starten på at identificere, jamen, hvordan er det faktisk, vi så får løst det her problem også i virkeligheden. Det brugte de en overrække på. Så brugte de et par år, da først de stod med et produkt, på at få en række rigtig stærke og gode kunder ombord, og det var kunder som Simcorp og Mærsk og New Pharma og Lundbeck og lignende, som de fik ombord i den her periode. Der blev testet lidt forskellige go-to-market-strategier, som var rigtig fornuftigt, og på et tidspunkt så havde man også et vis billede af, hvad er det, der virker, og hvordan kan vi gøre mere af det. På det tidspunkt, der inviterer Morten og Jakob mig med til festen,
Og jeg har 15 år tidligere som min første ansættelse i PwC ansat Carsten Mayland. Og jeg kommer ind ad døren, og jeg tænker ret hurtigt, vi skal faktisk have lavet en meget skarp kommerciel strategi her. Og til det, der tager vi så fat i Carsten, som både Jakob og Morten også kendte fra Deloitte-tiden, og får ham ombord. Og så var vores opgave sådan set at få etableret og selvfølgelig også eksekveret en rigtig stærk go-to-market strategy, som var blev partnerbaseret og meget, meget fokuseret. Og derudover så skulle vi selvfølgelig også bygge op, så vi kunne sikre en endnu hurtigere produktudvikling, og vi i et fornuftigt tempo kunne komme med nye features til de kunder, som vi havde fundet ud af, at vi havde succes med. Og det var typisk de her meget store internationale virksomheder, der lever med ret høj grad af kompleksitet. Det er vi lykkedes rigtig godt med, og vi har senest i 2020 leveret nogle meget flotte resultater, både på en samlet vækst på 68% i vores recurring revenue, altså vores abonnementsomsætning, men derudover også lavet en meget, meget flot vækst i Tyskland på over 300%, og har vist, at vi kan altså tage den her model, som vi havde fået etableret, og sat den ind i et nyt land og få succes med det. Og det har ført os til, at vi sidder her i dag, fordi vi vil selvfølgelig rigtig gerne kunne gøre mere ved det. Og det vil vi gerne i et lidt større billede, som faktisk handler om, at Impero er med til at skabe transparens og tillid. Og det er det, vi går på arbejde for hver eneste dag, og det er det, vi søger nogle flere midler til at accelerere og gøre endnu hurtigere. Så kunne man jo godt spørge sig selv, hvad det egentlig er, det er, vi laver, for det der compliance, det er jo sådan et lidt stort dyr, som kan være lidt svært at rigtig få greb om, hvad er. I bund og grund så handler det om, at vi hjælper virksomhederne til at gøre det, de gerne vil gøre, og det, de siger, de gør. Vi starter fra risikoperspektiv, altså vi hjælper virksomhederne med en platform, som er en software altså service, med service indbygget, hvor vi hjælper dem til at få defineret og monitoreret deres risici. Når man ved, hvad for nogle risici man har, så kan man jo også opsætte hele det apparat, der skal håndtere de her risici, som meget ofte handler om noget intern kontrol. Det arbejder vi med at hjælpe dem med at automatisere og digitalisere. Og så hjælper vi dem med, at de rent faktisk kan dokumentere alt det, de gør. Og der er jo en rigtig stort behov for det efterhånden, at vi kan dokumentere og vi kan rapportere på, har vi gjort det, vi siger, vi gør. Og det er jo ikke bare for vores egen skyld, det er fordi, vi har rigtig mange stakeholders, der mener noget om, hvordan vi opfører os. Vi har derudover revisorer, vi har skattemyndigheder, vi har presse, vi har alt muligt, som gerne vil kunne holde os en lille smule i ørene en gang imellem, hvor vi gør det rigtigt. Og den værdi, vi skaber for vores kunder, det er jo, at vi giver dem en vished for, at, og det kan være bestyrelsen for eksempel, vi skaber en vished for, at der faktisk gjort det, som vi har besluttet os for. Vi har derudover den her meget lette adoption. Vi har arbejdet og arbejder hele tiden på, at Impero skal være super enkelt at bruge. Det skal være meget nemt at brede ud. Så vi har valgt i udgangspunktet at have en strategi, hvor vi går rimelig smalt ind, for eksempel i en skatte- eller finansafdeling. Men vi har gjort det rigtig nemt at brede det ud til flere og flere områder, så man har en platform, man kan bruge på tværs af virksomheden. Så hjælper vi til, at det bliver meget mere effektivt, end hvis man sidder og slås med de her processer i for eksempel mail og Excel. Og så skaber vi et overblik ved at have samlet rapportering et sted, hvor man hele tiden kan se, hvor er vi henne. Så arbejder vi med nogle kunder, som Carsten vil komme tilbage til om et meget kortere væk, som stiller meget store krav til sikkerhed. Og det gør, at vi også arbejder på enterprise level med sikkerhed og holder en række certificeringer, som for eksempel giver os mulighed for at komme ind og arbejde med bilindustrien og de allerstørste spillere der, og en lang række andre brancher, som er underlagt ret kraftige compliance-krav. Men jeg tænker, Carsten, at du skal fortælle os en lille smule om de kunder, vi arbejder med. Det vil jeg meget gerne. Og den korte historie er, at vi har små 100 kunder, som alle sammen har en meget spændende størrelse, og det man kan kalde nogle rigtig gode brands. Vi er i 10 lande, og det man kan sige, der er fælles for de her kunder, det er, at de er komplekse, de har en meget høj grad af internationalisering, og de har alle sammen et ønske om at få orden i deres compliance og få digitaliseret deres processer. Langt de fleste kunder, de er i Danmark, hvor vi er startet, og
det næststørste marked for os, det er de tyske kunder. Vi har nu i løbet af 2 år formået at få 13% af DAX 30 firmaerne i Tyskland, og det er vi meget, meget stolte af. Det har vi dels gjort selvfølgelig ved at have et godt produkt og en god strategi, men vi har også gjort det med et partnerskab med Big Four, hvor vi egentlig partner op i Tyskland med KPMG, og det vil sige, at de hjælper også med at gå ind til kunden, de er med til at blåstemple vores teknologi, og de er faktisk også med til at komme med det content, som kunden har behov for at være sikker på at være compliant. Hvis der er behov for noget implementering, det der på godt dansk hedder change management, så hjælper de også til på det. Og på den måde, der har vi faktisk fået lavet en synergi, som er rigtig spændende, og som virker rigtig, rigtig godt for os. Hvis vi kigger på den meget store del, så kan man sige, at vi har 9 af de Fortune 2000 virksomheder. Og det vil sige, at vi har faktisk nu et produkt, som er så skalerbart, så vi er i stand til at sælge til de aller største kunder. Og det giver os nogle muligheder rent markedsføringsmæssigt, fordi de her brands, det er nogen, som alle kender. Og det vil sige, at hvis man har Folkevogn og man har Siemens i Tyskland, jamen, så er det meget, meget nemmere at få bredt det her ud, ligesom at Novo og A.P. Møller Mærsk er nogle gode navne i det danske marked. Hvis vi går skridtet videre, så vil jeg, hvis jeg sidder i jeres sko, være lidt interesseret i at tænke, hvor er det, omsætningen kommer fra? Og vi har faktisk 3 håndtag, som egentlig genererer omsætning. Og hvis vi ser på det første håndtag, så er det partnerkanalen, som vi egentlig fik sat strøm til i 2018, og som her i finansåret 2020 egentlig genererede cirka halvdelen af vores omsætning. Den del har været mega skarp og rigtig dygtig. Det hjælper selvfølgelig så ikke, hvis vi har et produkt, som ikke fungerer særlig godt. Og hvis vi kigger til højre på vores uplift, så kan vi faktisk se, at de kunder, vi kommer ind hos, de ønsker yderligere engagement med MPU og vores platform. Og det vil sige, at 25% af vores omsætning fra sidste år, den kom ind gennem, at kunderne egentlig dels købte flere antal pladser, eller også gik de ind i andre dele af forretningen. Som Rikke nævnte, vi starter i finans og skat, og derfra så bevæger vi os mod HR eller IT eller ESG, som er rigtig hårdt i øjeblikket. Sidst men ikke mindst, så er der direkte salg. Det er også et område, som vi kommer til at lægge betydelig fokus på fremadrettet. Vi kan se, at vores partnerkanal er meget interesseret i de store kunder, men vi kan også se, at der er et mellemmarked, som ikke bliver så godt serviceret af de allerstørste konsulenthus. Og de har også et behov for compliance, og der kan vi se, at vi gennem inbound marketing, der kan vi egentlig få dem ramt der. Så det er et område, vi kommer til at arbejde særdeles rigtig meget med. En anden ting, som er meget spændende for vores direct sales, hvis vi bare kigger på det danske marked, så har vi en medarbejderomsætning på ca. 20% inden for skattechefer og finanschefer. Og man kan sige, at når de først har vendt sig til MPU, så er det nemt at starte op et nyt sted og så tage MPU med sig. Så det har vi også fået en masse kunder på. Og hvad er så potentialet? Jamen, vi har valgt at fokusere på det, vi kalder Northwestern Europe til at starte med. Det passer rigtig godt kulturelt for os. Der er ikke så lange forsyningslinjer, specielt ikke i forhold til den service, som er rigtig vigtig for os. Som Rikke sagde, der er mange spillere på det her marked. Det er et meget attraktivt marked. Vi vokser 12-13% årligt markedet for GRC. Og vi har forsøgt at vurdere, jamen, hvad er det for et markedspotentiale, som vi kigger ind i. Hvis vi kigger på det, vi kalder top tier, som er de allerstørste virksomheder, det vil sige virksomheder med en omsætning på 8 milliarder og derover, jamen så tror vi, at der er 0,8 milliarder, et marked på 0,8 milliarder. Hvis vi kigger på midtmarkedet i samme region, jamen så er der på 1,1 milliard. Og hvis vi kigger med de lange briller og tænker, jamen Nordamerika, Australien, Singapore og Japan kunne også være interessant, så er der nogle new markets, som udgør 4,4 milliarder. Så det totale marked for os kigger vi et marked på 6,3 milliarder kroner. Rikke, kan du fortælle lidt om vores resultater? Det kan jeg da i hvert fald. Vi har i 2020, som er de nøgletal, vi ser øverst på den her slide, der havde vi en vækst i det, der hedder ARR, altså Annual Recurring Revenue, som er vores abonnementsomsætning, på 68%. Dermed så sluttede vi året af på 12,6 millioner kroner i Annual Recurring Revenue. Det tal er jo en flot vækst i sig selv, og så er det rigtig spændende at se det sammen med den, der hedder Gross Churn, altså hvor stort et frafald kunder har vi, eller rettere, hvor sticky er vi, når vi kommer ind hos kunderne.
Og det viser sig, at vi er rigtig dygtige til at blive hængende hos vores kunder, så vi har altså en churn, der er lavere end 5%. Ikke alene har vi en lav churn, vi har faktisk også, hvis man kigger på omsætningen, da vi gik ind i 2020 og ud af 2020, så steg omsætningen på vores eksisterende kunder med 14%. Så vi har altså en netto tilvækst på vores kundebase adsides. Vi har også en ret lav customer acquisition cost, hvor vi får investeringen i at få en ny kunde hjem på under 12 måneder. Når man taler om at have et churn på under 5%, så taler vi jo, nu bliver det nødt til at være lidt hypotetisk, fordi vi ikke er så gamle, men om at man har sine kunder i 20 år. Og det betyder i praksis, at kommer vi en krone ud for at få en kunde, så får vi 20 kroner tilbage med de nøgletal, vi har her for 2020. Vi har en forventning om, at vi frem mod slutningen af 2023 vil ligge og vokse i størrelsesordenen 50% om året i annual recurring revenue. For at gøre det, så skal vi selvfølgelig også investere, og det er jo derfor, vi sidder her. Og vi har en plan for det, som handler om, at ca. 60% af de her proceeds fra en IPO, dem vil vi bruge til vores kommercielle aktiviteter, og det er både at bygge salgsorganisation, og det er både at have en stærk base i Danmark, men det er også at lave mere lokale organisationer i de lande, vi går ud i. Og så er det selvfølgelig også nogle omkostninger til at drive den her marketing side af sagen. Så vil vi bruge ca. 30% på at sikre, at vi forbliver relevant i markedet. Vi har et rigtig godt produkt. Vi ser, at det bliver taget rigtig godt imod, og at vores kunder bruger det mere og mere. Men vi skal selvfølgelig være på tæerne, og vi skal blive ved med at investere i vores produktudvikling. Med IPO'en, der følger en masse gode ting, og der følger selvfølgelig også det, at man er nødt til at have nogle rigtig stærke funktioner til at sikre, at man har styr og orden i sit eget penalhus, ligesom vi hjælper vores kunder til at have. Og det kommer vi selvfølgelig også til at bruge nogle penge på. Man kan sige, at vi står på ryggen af, eller jeg står nu på skuldrene af et stærkt team, vil jeg sige, som er klar til den her skaleringsrejse. Vi har fået bygget en rigtig god organisation. Vi skal bygge videre på den. Vi har fået bygget en rigtig stærk bestyrelse med kompetencer, både inden for international vækst og tech, og det at være noteret, og hele compliance-siden, og med super godt kendskab til vores kanal. Så vi har et fantastisk godt afsæt for at tage videre på den her rejse. Og med de ord, Michael, så tænker jeg, at vi skal sende bolden tilbage til dig til spørgsmål. Ja, det lyder godt, eller jeg håber ikke, at det er bolden tilbage til mig, men at jeg skal svare på spørgsmålene. Men der kom en masse ind her i mellemtiden. Lad os prøve at starte med det første her. Det bliver spurgt lidt, på jeres kundeliste har I ikke så mange banker og finansielle institutioner, forsikringsselskaber osv. Og med tanke på, ja, lad os nu bare kalde det, hvad det er, en spade for en spade, hvidvaskskandaler osv., ikke? Er der nogen, der skal have styr i deres eget penalhus, jamen så var det måske den sektor. Er der nogen årsag sådan produktmæssigt, eller til I ikke er i den sektor? Er der andre, der tager sig af det, eller sådan et spørgsmål, eller er det noget, I kigger på fremadrettet? Jamen, hvis vi kigger på det historisk, så har vi i Danmark set lidt forsigtighed fra den finansielle sektor i forhold til at gå cloudvejen. Hvis man kigger i Tyskland, så har vi faktisk nogle meget store finansielle organisationer på vores reference, eller om ikke på referenceliste, så som kunder, men det er jo ikke alle kunder, der har lyst til at have de her logoer på sådan en slide. Og det har vi selvfølgelig sikret os, at vi kunne, før vi gjorde det. Vi har en... Ja, der har været den her forsigtighed i Danmark, vil jeg sige, som har gjort, at vi har sagt, at der er nogle andre, der har så stort et behov. Lad os gå fuldstændig modrettet efter det. Og så får du lov, Karsten, og se, om du har... Jamen, jeg tror ikke, jeg kunne sige det meget bedre end Rikke. Det kan både være lidt et tilfældighed, at man kan sige, at det danske marked for banker er ikke særlig stort. Der er nogle store centraler, som er med til at køre noget udvikling. Og så må man sige, selvom de har haft lidt udfordringer, de danske banker, så er kompleksiteten internationalt i forhold til datterselskaber eller sådan noget, den er anderledes, og måske har vi ikke været dygtige nok til at forstå, kan man sige, selve bankdriften og den compliance, som de har været inde og efterspørge. Men jeres system virker til det, hver I har kunder i Tyskland. Yes.
Så er der et spørgsmål her. Hvor mange af jeres kunder har prøvet abonnementer til nedsat pris, begrænset tid? Hvor mange er på lange kontrakter? Hvor lang er opsigelsesperioden? Jeg ved godt, at I ikke ønsker at komme ud med alle de her oplysninger, men jeg tror, spørgsmålet går ligesom ind til at sige, at de 100 kunder, I oplyser her, er der nogen af dem, der er prøvekunder? Er der nogen, der ligger på lange kontrakter? Hvis I prøver at komme sådan lidt nærmere ind, uden at ligefrem måske fortælle alle dataene bagved. Jamen, jeg kan starte på den, og så kan jeg fortælle, at det, der er vigtigt for os, det er, at vi kalder det at køre med langt lys. Vi har en række services, som er inkluderet, og det vil sige, at af selve onboardingen, der bruger vi rigtig meget energi på kunderne. Og det er klart, den energi er vi kun interesseret i at bruge på noget, hvor vi kan se, at det er sustainable, og hvor det er langvarigt, og hvor vi faktisk kan sælge mere ind til kunden. Og derfor har vi en strategi om ikke at proppe noget ned i halsen på kunderne. I øvrigt tror jeg ikke på, at vores kunder egentlig går med på det her, fordi det er nogle meget professionelle indkøbere, og det er noget compliance. Hvad angår priser, så er der en transparent i forhold til, at vi har nogle partner, som siger, at der er ikke nogen af vores kunder, som skal snydes og som skal betale mere end andre. Og derfor er ligger vores priser på BFM, og der er vi egentlig meget transparent omkring, hvad er det, tingene koster. Der er ingen, der er til nedsat pris, altså det er, det, ja, men altså, det er størrelsesmæssigt, men det er ikke sådan et prøveabonnement ind på nogen måde. Nej. Svaret på spørgsmålet om prøveabonnementet, det er 0. 0, ja. Og kan I sige lidt om jeres kontraktlængder? Altså du ved, ja. Vi snakker selvfølgelig om den her ARR som sådan en årlig tilbagevendende, men man kan jo godt have længere kontrakter. Jeg beder dig ikke om at give tal, fordi det ved jeg, det er nok lidt konkurrencefølsomt. Men der er kontrakter, Michael, der går 3 år, og der er de fleste kontrakter løber 1 år ad gangen med automatisk fornyelse. Og vi ser jo på vores churn-tal, at vi har en meget høj grad af fornyelse. Ja. Og lidt underligt er vi faktisk ikke interesseret i at binde vores kunder i en lang periode. Vi er interesseret i at have glade kunder. Og hvis kunden har et andet valg, eller mener, at der er et andet ting, der er bedre end Impero, så skal kunden også være fri til egentlig at kunne foretage det valg. Ja. Og det næste spørgsmål, du har måske startet med at svare lidt på det, Karsten, men lad os tage det alligevel. Hvor lang tid tager det at sælge produktet ind? Altså, det skal implementeres ude hos kunden, I skal være støttefunktion. Og hvem er det, der hjælper jer med det? Er det revisorerne, hvis vi skal forstå, der indarbejder produktet? Og jo mere I længere I kommer ind, altså jeg går ud fra, at der er en del i organisationen, mange compliance officer, eller du ved, regnskabsfunktioner, eller skattefunktioner, der skal ind over systemet. Så hvor lang tid tager det sådan cirka at implementere et system ud hos kunderne? Og er det måske en af svarene på jeres stickiness, altså på jeres lave churn? Jamen, hvis vi skal være lidt sjove, så tror jeg faktisk, at Rikke har rekorden i at få solgt. Og allerede på vej hjem fra et møde, der ringede CFO'en og sagde, at han var interesseret i at købe Impero. Det er den ene ende af, hvor hurtigt det kan gå. Den anden ende er, hvis vi tager nogle meget komplekse virksomheder som Folkevogn, og vi simpelthen skal igennem rigtig mange forskellige indkøbsfunktioner og sikkerhedsfunktioner og forretningsudvalg og fagforeningsudvalg for egentlig at kunne tage en proces. Så der har vi nogle meget, meget lange salgscyklus. Vi er selvfølgelig rigtig godt hjulpet af Big Four, som har et navn og som ved, hvordan man skal agere sig. I forhold til den tekniske onboarding, så er vi faktisk meget, meget nemme at få onboardet. Og det er faktisk en af vores, kan man sige, store fordele. Det er, at vi har en platform, som er meget, meget nemt modulerbar. Og det vil sige, at hvis der er nogle store virksomheder, som har nogle ønsker, så har vi mulighed for ret hurtigt at gå ind og tilpasse de her ønsker. Og det giver selvfølgelig en fleksibilitet, som de her store virksomheder har ultra meget behov for. Så I har en lidt længere salgslig lead time, men det afspejler sig måske også på, hvis man ser jeres kundeliste, at det er 13 ud af DAX 30, det er 900, altså det er meget, meget store virksomheder, og der er vel bare normalt en længere lead time ind. Så det er ikke produktet som sådan salg, bare det er måske kundernes kompleksitet, hvis jeg skal forstå det rigtigt. Lige præcis. Så er der et spørgsmål her, og det er måske lidt med den her partnerskabsstrategi. Altså, I har 50% af jeres forventede fremtidige vækst kommende herudfra. Hvilke typer af partnere har I mest succes med? Nu har du nævnt Big Four. Har I andre, eller er det revisorerne, der tager jeres produkt ind i selskabet? Og er der nogle partnere, som I har prøvet og fundet ud af, ikke rigtig fungerer i jeres model? Jamen altså, det korte svar er, at der er jo næsten ikke den strategi, vi ikke har prøvet i det at være en nystartet virksomhed, og der bliver man jo ved, indtil der er noget, der fungerer. Det vi har fundet ud af, der fungerer rigtig godt for os, det er at samarbejde med Big Four. Alle i management i Impero har en baggrund og en forståelse for Big Four.
Samtidig har Big Four nogle indgange til skat og finans, som har været de markeder, hvor vi egentlig har set, der har været det største behov for at være compliant, og hvor kravene til, hvis man er non-compliant, har nogle konsekvenser, som er ret store. Og derfor har vi i realiteten valgt at udelukkende fokusere på Big Four. En anden ting er selve den blåstempling. Det er, at der kan være mange partnere, som kan være dygtige teknologiske partnere, men som måske ikke har netværket eller det brand til at gå ind og sige, jeg tror simpelthen på, at Impero er den rigtige teknologiske platform. Og det gør jeg jo også mega stolt, at vi har de her store partnere, som kan se, at vores funktionalitet er god at bruge. Jeg tænker, og det ligger ikke lige i spørgsmålet, men jeg stiller måske sådan lidt af nysgerrighed. Jeg tænker også, at noget af driverne, du har jo selv været inde på det, det bliver jo det her nye ESG, det bliver jo det her nye grønne sustainability-område. Virksomhederne skal bare ikke træde ved siden af på det her, men de skal stadig rapportere på det, og hvordan skal de egentlig rapportere på det? Er der nogle nye partnerskaber, der ligger derude, eller tror I også, at det bliver revisorerne, der skal ud og implementere det her i virksomhederne? Altså den her ramme for, hvordan skal jeg egentlig fortælle omverdenen om, hvor sustainable, hvor ESG er? Er det revisorerne, eller kigger I lidt efter andre partnere måske inden for det her område? Vi har sådan en ret monogam tilværelse. Så vi har jo i udgangspunktet det, der hedder én partner per land. Og hvis vi kigger på den rolle, de her, vi kalder Big Four, som er de store revisions- og rådgivningshus, de spiller. Når du så har ting, som skal blive til noget, du skriver i en rapport, du sender ud til offentligheden, så de er meget, meget tit forbi Big Four-selskaberne. Og det var i virkeligheden også dem, der har drevet rejsen omkring de første flerdobbelte bundlinjer, hvor man har rapporteret på CSR osv. Så det har vi en formodning om, en forventning om, at det vil i høj grad stadig vil kunne stemme. Begynder I at se noget allerede, eller altså komme ind for revisorerne af, der er forspørgsler på det, eller? Ja, altså jeg vil sige, vi ser jo vores kunder, der hele tiden finder nye måder at bruge Impero på, og nogle gange så lærer vi det først, når vi holder, som er lidt svære i øjeblikket med netværksmøder, og ligesom får kunder samlet, og de sidder og fortæller hinanden om, hvor de bruger det, så kan vi jo godt sidde i den situation, at vi siger, nå, der kunne det også bruges, det var lige godt spændende, fordi de har... Altså, de har så mange compliance-områder, og der kommer nye til hele tiden, som de selv finder ud af at bruge en bio til. Og så er der et spørgsmål her, og du nævnte det selv, compliance er jo både dækkende det at se på, hvilke risici man har, kontrollere dem, rapportere på dem. Men der er et spørgsmål her, hvordan ser I Impero forhold til noget, der hedder at-risk eller AI-1-tracker? Altså feature-wise, altså spørgsmålet her ligger lidt op til, uden at jeg lige kender de her systemer, jeg beklager, det ved jeg heller, om I gør, om I har lidt mere fokusering på kontrolelementet, end på at, du ved, fra at hjælpe virksomheden med at styre deres risici. Jeg har prøvet at brede sådan et spørgsmål sådan lidt ud, sådan, at måske hvis man ikke lige kender de her systemer, at jeres fokus er lidt mere kontrol end styringen af risikoene, og har virksomhederne egentlig ikke brug for begge dele, tror jeg sådan, det ligger der sådan lidt i spørgsmålet, og derfor måske kan I afvæbne det at sige, nej, vi har fokus på begge dele, eller vi har lidt mere fokus på den eller anden. Ja, men vi kommer jo ud af at starte oprindeligt i kontrol, og der er rigtig mange af vores kunder, der starter i kontrol, altså med at arbejde med kontroller, for der har de frameworks, så der er de, det skal de have noget, der understøtter, de skal have det automatiseret, de skal gør det nemmere. De kan jo ikke rejse ud og lave de der kontroller, så de bliver nødt til at sætte et eller andet op, der løser tingene centralt. Når det er sagt, så startede vi der, og allerede tilbage i 15-16, der kom det første risikomodul i Impero. Så uden jeg kender faktisk ikke de to, der bliver nævnt. Og vi bruger rigtig meget energi på at koncentrere os om de ting, vores partner og vores kunder fortæller os, og så er det det, vi arbejder med. Så vi har været med på risikorejsen i lang tid, og der bliver vi selvfølgelig også. Ja, så jeres system er også understøttende for at identificere og identificere de her risici, som virksomhederne er overfor, og dernæst begynder at rapportere og kontrollere på dem. Men I har det element også med i jeres software. Og hvis jeg supplerer, så vil jeg bare sige, at jeg tror, at det vi prøver at fokusere på, det er den service, der omgiver, kan man sige, selve vores platform. Det vil sige, at kunderne kan ringe ind, og vi besvarer faktisk deres ticket, som det hedder, inden for en gennemsnitstid på 51 minutter. Vi får en meget, meget høj score på NPS, og det er hele den kundeservice, som vi faktisk er rigtig dygtige til i Danmark, og som vi kan se, når vi breder den ud i store hele verden, så er de meget, meget, meget imponeret over, hvor gode vi er til at servicere. Jeg tror, det kommer lidt fra, at vi kommer fra et lille land, og vi er vant til, at vi skal passe på vores kunder, og vi skal lave en god service, og hvis vi ikke gør det, jamen så word of mouth ret hurtigt, og så er du ude af det her. Så
Så det ligger i vores DNA som danskere, at vi skal virkelig gøre os umage og sørge for, at kvaliteten egentlig er på plads hele tiden. Og hvordan styrer I det? Er det så centralt fra, eller er det, når I skal bygge de her, altså når I går ud og globaliserer jer, bliver det så med en regional presence på kundeservicen, eller kan I klare det centralt fra? Jamen, vi tror meget på en meget decentral struktur, og det er det, vi kommer til at investere ned i. Og selvom vi har en model i Danmark, der virker rigtig godt, så er det tyske marked anderledes end det danske, og der er nogle andre forespørgsler. Vi tror på, at hvis vi er tæt på markedet og tæt på kunden, så tror vi på, at vi kan bevare vores konkurrencekraft, og det er noget af det, som vi kommer til at også investere i. Så for eksempel en tysk country manager har vi allerede på pladsen. Yes, ja, og ja, det var måske næsten uundgåeligt med Risma børsnoteret her og begge to inden for compliance-området. Altså Risma er jo for nylig gået på børsen, også inden for det her compliance-område, lidt mere med en platformstankegang, hvor jeres, jamen det kan jo diskuteres, hvad der er platform og hvad der ikke er platform, men ja, spørgsmålet det ligger sådan lidt, er I en smallere virksomhed, der går efter større virksomheder, eller hvordan ser I lidt jer selv i forhold til terrorisme, hvis man ligesom skulle prøve at skille de to? Jeg ved godt, det er et lidt ondt spørgsmål, og man skal normalt aldrig snakke om konkurrenter, men vi prøver at se, om vi kan lande den. Altså, jeg synes faktisk ikke, det er ondt, Michael. Jeg synes, det er et helt fair spørgsmål. Allerførst så vil jeg sige, at det her det er et kraftigt voksende marked. Konkurrence er godt, det holder os alle sammen på tæerne. Og det sagt, så ved jeg utrolig lidt om den anden case i forhold til, hvad vi ved om os selv. Og vi har valgt at gå mod nogle større virksomheder i udgangspunktet og gå ud og sige, jamen vi vil gerne have de her C25 virksomheder, vi vil gerne have de største tyske virksomheder, og så vokse derfra. Vi har valgt at gå sydpå og har lavet en utrolig flot rejse allerede i Tyskland, hvor vi har formået at lande nogle af de største noterede tyske virksomheder som kunder i Impero. Og med meget høj tilfredshed fra deres side. Og vi har egentlig tænkt os at blive ved med at arbejde med det, vi har gjort, og sikre den vækst, vi allerede har vist, vi kan vise. Vi kalder os en platform, vi kan bruges ekstremt bredt på compliance, og jeg tror, det er sådan den korte version af, hvad vi får en størrelse, og så tænker jeg, så må andre forhåbentlig svare på andre vegne. Ja, jamen jeg ved godt, at det ikke er det nemmeste. I forventer sikkert et par spørgsmål angående Risma, som er inden for jeres område. Ja, igen, vi vender lidt tilbage, og du har næsten sagt sådan lidt, at du er faktisk ikke så godt inde i deres case, men der er lidt spørgsmål om, hvad er det, I kan, som de andre ikke kan, du ved. Og du har lidt svaret, det er jeres dybere fokus, ikke? Jeg går vel også ud fra, at jeres go-to-market-strategi er lidt mere fokuseret ind omkring om partnerskaber end andre selskaber, eller hvordan sådan. Ja, vi kommer nok ikke rigtig udenom at cirkulere rundt omkring det her lige spørgsmål. Nej, men der er vi gerne, og når man siger, vi har valgt en strategi, hvor vi går sammen med Big Four, og vi følges med dem i markedet. Vi har valgt en strategi, hvor vi lever i sådan et win-win-partnerskab med vores partnere, så de tager den del, der hedder implementering og at definere den rejse, kunden skal ud på, og så bliver det understøttet med vores platform. Og det er en model, som har vist sig at virke, både på store selskaber, men for den sags skyld også på mindre selskaber. Og vi har jo også en underskov af kunder, som er for eksempel mindre forsikringsselskaber, som lever i meget regulerede markeder. Og dem servicerer vi, og vores partnere servicerer de der meget store virksomheder. Og det tænker jeg, det gør vi også fremadrettet. Og så er der et spørgsmål her i forhold til jeres altså jeres abonnementsomsætning. Der er spørgsmål her, om de synes, den virker lidt lav i forhold til størrelsen af virksomheder, I har. Altså du ved, at når man nu har så store virksomheder, er der så ikke tusindvis af compliance officers eller regnskabsfolk i den her størrelse virksomheder. Så med 100 kunder, og de er så store, jeres ARR, hvordan priser I altså produktet? Er det one fits all, eller er det, du ved, per bruger, tror jeg spørgsmålet er? Jeg synes, det er et mega godt spørgsmål, og vi priser, bare for at lave den korte, vi priser per bruger, så det er antallet. Det vi kan se, når vi for eksempel går ind i en ny kunde af den størrelse i for eksempel Tyskland, så kan vi se, at det, der tager tid, det er at komme igennem IT-sikkerhed. Det er trods alt virksomhedens data, som vi får lov til at holde.
Og det koster noget tid at komme derind. Når vi så kommer ind, og i Tyskland, der er de fleste af vores kunder, de er på skat. Hvis I tænker på, hvor stor en skatteafdeling er i Danmark i forhold til en finansafdeling, så kan I også se, hvad er det for et potentiale, som vi kigger ind i. Så man kan sige, for eksempel på Folkevogn, jamen der har vi en aftale med dem på det skattemæssige område, hvor vi dækker alle deres selskaber, Audi, Seat, Skoda, alle deres selskaber i hele verden. Det, der nu er casen, det er jo selvfølgelig at få det her til at køre, og være rigtig, så de kan være rigtig glade. Og så gå ind til finansfunktionen, som er 8 eller 10 gange større, og så sige til dem, ved hvad, der er faktisk et compliance-værktøj. Det er egentlig, I er egentlig i gang med at bruge det i skat. Kunne det også have sin interesse i finans? Og så videre til ESG, og så videre til IT, og så videre. Og det kræver, at vi har nogle folk, der er på jorden, og det er noget af det, vi skal bruge pengene til. Det er, at vi simpelthen kommer ind og attackerer. Fordi selvom man sidder i skat i Folkevogn, så kan der være rigtig langt til IT i Folkevogn, eller til Folkevogn. Og det er noget af det, vi skal bruge noget energi på. Og vi kan se, at vi har lavet den her rejse kontinuerligt i Danmark, hvor vi har taget kunder, som er kommet ind på et relativt snævert område, og så over 2-3 år, så har vi så femdoblet dem. Og det er jo sådan en rejse, vi gerne skulle kigge ind i og gøre med flere og flere kunder. Ja, og vil det så være betegnet som en del af, altså det der hedder net retention rate, altså en del af eksisterende kunder, eller vil det faktisk betegnes som en ny tilgang, fordi at I flytter jer fra et skat til et regnskabsområde for eksempel? Det er bare sådan, du ved, vi kan forstå det fremadrettet, når I snakker net retention. Ja, altså du ved, er det nye kunder, når I flytter jer fra for eksempel Volkswagen, fra deres skatteafdeling over i deres regnskabsafdeling, eller er det, det vil stadigvæk være et mere salg på en eksisterende kunde? Ja. Yes. Og så er der et spørgsmål her, hvordan indregner I omsætning? Er det fuld periodisering eller indtægtsførsel, fakturering eller levering? Altså, der er lidt spørgsmål, du ved, vi har set nogle selskaber, der har en lidt forskellig omsætning i forhold til ARR'en. Nu er der jo meget fokus på ARR, fordi det er jo den her måde, den her type selskaber prissættes på. Hvor forskellig er jeres omsætning i forhold til ARR, altså til de her underbrændelser? Hvis man læser vores årsrapport, så kan man meget nemt se forskellen, og vi periodiserer ud over hele den periode, som kontrakten løber. Vi har, dels så har vi jo selv den her big forbaggrund, hvor man sådan får en rimelig hård opdragelse i at være transparent. Vi har også gjort os den umage, at vi har et antal revisorer i vores bestyrelse, som er meget gode til at også holde en meget, meget fin og meget tydelig linje omkring, hvor transparente og ordentlige vi selvfølgelig skal være. Det er det, vi arbejder med. Det er det, hele vores DNA handler om som virksomhed. Så vi periodiserer over hele kontraktens løbetid. Ja, så der kan være en forskel mellem omsætning og ARR. Det er jo klart, altså periodetidsmæssig forskydning, men der er ikke andre forhold, der ligesom går ind der. Der er også spørgsmål omkring committed ARR og recognized. Altså, du ved, det er jo lidt det her med, hvornår tager man ARR med? Altså, er man begyndt på kunden, eller er kunden kontraktunderskrevet? Men det er, når man er begyndt på kunden hos jer, ikke? Yes. Det starter samme dag som kundens aftale med at have adgang til softwaren. Den starter. Og der er et spørgsmål her i forhold til prospektet. Der står der, at jeg har fået 3 nye kunder i Q1. Og der er sådan lidt et spørgsmål. Hvorfor er tempoet gået ned i forhold til 2020? Er I en lille bitte smule coronaramt? Eller er det svært at komme ud? Eller har I fået større kunder, end I gjorde i forhold til sidste år der? Jamen altså, den korte historie er, at Q1 er typisk det kvartal, hvor regnskabsafdelingerne de er underdrejet. Og det vil sige, at de har ikke rigtig overskud til at gå ud og investere i nye projekter. Så det er den korte. Jeg vil sige, vi kan også se, at Covid har på en eller anden måde sat en eller anden form for begrænsning. Vi kan selvfølgelig ikke sige, om vi var vokset mere end 68% sidste år, hvis der ikke havde været Covid. Men vi kan se, at der er nogle projekter, som bliver screensat i hvert fald hos nogle af vores kunder, hvor de ikke har mod på at gå ind og prøve nyt. Så det kan også være en del af forklaringen. Men som jeg forstår dig, og nu er jeg jo også gammel revisor, altså du ved, i første kvartal i regnskabsafdelingerne, der gider man ikke rigtig snakke om nye implementeringer og noget software. Ligger I til sidst, er I på bestyrelsesniveau, det vil sige, at har I en meget større, du ved, order signing i slutningen af året, som det jo faktisk ofte er sådan, eller er I, du ved, er det den her første kvartal, altså hvor man er dybt begravet i regnskaber og skatterapportering, og så har I mere sådan løbende igennem året, eller hvordan ligesom man skal forvente flowet, eller er man derude, hvor man træffer beslutningen om
implementering af det her, det gør man jo ofte sådan slut på året, når man sådan sidder og kigger igennem, hvad skal man næste år? Altså historisk er vores Q2 og vores Q4 vores stærkeste kvartaler. Så det er der ikke nogen tvivl om, og der er, når revisor har været ude og skrive under i en eller anden protokol om, at tingene skal optimeres, så begynder vores telefoner at ringe, og det ser vi frem til. Det er den ene ting. Den anden ting er også, at alt andet lige har vi en forholdsvis beskeden omsætning, og det vil sige, at hvis vi lander nogle af de her store, så kan der være rigtig stor forskel på, om vi lander den 31. marts eller 1. april. Og det ser jo også regnskabsmæssigt lidt begynderligt ud, men det er jo sådan, det hænger sammen. Og jeg synes jo, det var et dejligt bredt spørgsmål det næste her. Hvad er den primære årsag til, at potentielle kunder vælger jeg frem for at benytte andre løsninger? Nu, det er dejligt at få sådan et åbent spørgsmål. Nu kan I jo begge to give los og ligesom sige, hvad er vores value proposition? Hvor er det, vi skal los ud henne? Jamen, hvis jeg skal starte, så vil jeg sige, det er it's all about people. Jeg tror, der er rigtig mange platforme, som kan bruges til at løse ting med. Men jeg tror, at den der energi og forståelse for at prøve at sætte sig ind i en kunde, prøve at forstå, hvad er det, vi kan være med til at løse, og strikke noget sammen, som passer. Så tror jeg, at vi har en kæmpe fordel i, at vi ikke selv går ud og siger, at vi er verdens bedste platform, men at vi har nogle meget, meget kompetente partnere, som går ud og blåstempler os. Og det tror jeg giver økonomifunktionerne primært en sikkerhed for at ture og investere i det her. Så det ser jeg også som en vigtig punkt. En vigtig del. Så vil jeg sige, en ting, der supplerer det er, at når vi har nogen i proces, som er nysgerrige på Impero, og som måske også kigger på andre, nogle gange kigger du også på andre løsninger og platforme, så har vi den fordel, at vi kan meget, meget nemt parre dem op med nogle kunder, som kan ligne dem i størrelse, kompleksitet, det fagområde, de gerne vil bruge det indenfor. Og når man så har meget tilfredse kunder, så hjælper det altså en lille smule i processen. At ikke alene kan det godt være, at de mødte nogle folk, som de tænkte, de vil yde en god service, og de er dygtige, og der står med også et stort revisionshus og siger, at det her det kunne godt være en god idé. Så kan de faktisk også tale med nogle kunder, som er meget begejstrede. Det har meget stor værdi for os. Så det er de her fyrtårnskunder eller lighthouse-kunder, som I snakker om, det er en væsentlig part af, altså også for at få det sidste ja over fra den, det er, du nævnte det selv, når Siemens og Volkswagen har det i Tyskland, så er det blue bloods, som vi ligesom kalder det i det der. Så det er også, det er måske den der sidste ting, der lige sømmer aftalen i, eller altså hvis det er sådan, du skal beskrive. Ja, altså Michael, den ene side er, at det selvfølgelig er rigtig flot, at vi har de her store kunder, og de er rigtig glade, men det vigtige er nogle gange at finde det rigtige match. Så det er jo ikke nødvendigvis sådan, at et mindre forsikringsselskab, de skal tale med folkevogn. De skal tale med nogen, der ligner dem. Eller altså, at vi ligesom finder nogen, der sidder med nogle tilsvarende udfordringer. Og det forstår vi at gøre, og vi har så nogle kunder, som heldigvis kan sende rigtig gode historier til vores potentielle kunder, som kan hjælpe med at få dem ombord. Så er der lidt et spørgsmål her om ejerforholdet, om I kan komme lidt ind på, hvem er det, der har foretegnet, hvem ejer Impero? Altså, jeg tror, det er mest, man kigger på founderledelse, efterfølgende, hvem var foretegnerne? Sådan. Og så er der spørgsmål, hvad er egenkapitalen i dag? Det, nu ved jeg, vi har ikke lige taget en regnskabsmand med, men det kan være, at I som gamle revisorer, I kan de der tal på ryggraden. Ja, altså vi kan jo tage regnskabet frem i hvert fald og kigge på årsskiftet, men hvis vi starter med det første, så har Jakob og Morten jo oprindeligt stiftet virksomheden, og de har stadigvæk i fællesskab en pæn ejerandel, også efter vi er gået på. Så har de haft Jørgen og Lars med på rejsen, altså Lars Kolin og Jørgen Grove, som sidder som store aktionærer i dag. Derudover så har både Karsten og jeg købt ind i virksomheden, og det har vores relativt nye CTO også gjort. I det hele taget så har vi sørget for at få vores medarbejdere med ombord, så de er med i, har både været med i pre-IPO, og de der ikke var der er kommet med i foretegningen. Og vores bestyrelse har investeret, og ja, vores eksisterende investorer er også med i foretegningen. Og så har vi ellers valgt en foretegning, som er baseret på to solide investorer, som vi har brugt godt med tid med og blevet godt endevendt af, som er henholdsvis Bankinvest og Fundamental Invest, som har signet op. Men det har de altså gjort sammen med den eksisterende ledelse og bestyrelse og medarbejdere i Impero. Yes.
Og så er der også et spørgsmål her, og det er vel sådan, altså vi lagt lidt op til det. Altså I har mange tier 1 kunder, altså de her store kunder. Er jeres produkt attraktivt for små og mellemstore kunder? Det er måske, det er jo et fair enough spørgsmål. Mangler I noget der? Er I ved at udvikle et eller andet, eller har det bare været sådan historisk, at når I med partner med de big four, så lander I de store virksomheder, er det her I fokuserer, men kigger I også nedad og er ikke ved at udvikle noget, så hvis I prøver at komme lidt rundt omkring det spørgsmål. Jamen, hvis jeg skal svare på den og være meget, meget, meget transparent, så vil jeg sige, at hvis man sidder i en virksomhed med 14 medarbejdere, hvoraf der er to, der beskæftiger sig med kommercielt, så prøver man at gå efter de store fisk og ikke de små fisk, fordi man ved godt, at det er forbundet med en mere lukrativ aftale, og derfor er det helt klart et marked, som vi har overset, og det er et marked, som vi vil gøre rigtig meget ved. Men vi må også sige, med den bemanding, der har været, der har det været en smartere sag for os at bruge den bemanding på faktisk at uddanne partnere, og så gå den vej. Og der har været den her win-win for partnerne, i og med, der har været nogle opgaver på de store virksomheder, som har været rigtig interessante for dem, og de kunne komme ind og tjene en masse penge, i modsætning til, hvis vi var gået efter nogle af de små virksomheder, hvor der egentlig ikke havde været noget synderligt stort afkast for hverken os eller for dem. Så det er årsagen til, at vi har fokuseret på det. Vi er klar over, at markedet er der, men fra et kroner og øre perspektiv og hvor vi skal prioritere, så vælger vi faktisk at gå efter de her tier 1, hvor der er nogle muligheder for at udvide, og der er nogle helt andre størrelse kontrakter. Så der er et spørgsmål specifikt til regnskabstallene i 2020. I har reduceret jeres medarbejderomkostninger, og det, du ved, hvis man skal ind på en vækstrejse, så er spørgsmålet jo, hvorfor er der blevet reduceret i det i 2020? Er der nogle enkeltstående forhold, der gør sig gældende her? Jeg ved ikke om... Det, der er sket, hvis man læser videre, så er det, at vi har taget en større andel aktiveret i forbindelse med produktudvikling. Så vi har oppet vores produktudviklingskapacitet, og vi har udviklet nogle nye features, som vi har aktiveret på balancen. Og der har vi året før lavet vi faktisk rigtig meget vedligehold, så der var ikke så meget aktivering. Så det handler egentlig bare om, at jeg havde nær sagt, pengene er flyttet lidt i regnskabet. Så hvis man altså antal medarbejdere er ikke sænket, det du siger. Nej, det er det ikke, og det er jo så gjort stedet. Det både steg sidste år, og det er også stedet siden regnskabsaflæggelsen, og det kommer det også til at gøre fremadrettet. Ja, perfekt. Og så er der et spørgsmål. Hvad forventer I den langsigtede indtjeningsmargin EBIT vil være, og hvornår forventer I indtjeningen vil være positiv, og hvad vil EBIT-marginen være i 2023? Sådan lidt fokus på hvad nu det hedder, på indtjeningsforventningerne. Nu skal I jo selvfølgelig ikke gå uden for, hvad I har fortalt markedet, men sådan prøv at komme lidt ind omkring indtjeningsforventningerne og jeres ønsker omkring fokus på indtjeningen i både den korte bane og på den lange bane. Impero er en vækstcase. Impero er et marked, som vokser kraftigt. Vi har et ønske om at komme ud og få en anselig andel af det her marked, og få en placere os med vores platform som en preferred platform i det her marked. Og med de nøgletal, vi har vist indtil nu, så det vi skal, det er, at vi skal investere i vækst. Vi skal ikke investere i overskud lige nu, vi skal investere i vækst. Så vi kommer til at bruge de penge, vi henter nu, og de penge, vi måtte hente fremadrettet, og de penge, vi måtte tjene undervejs på at komme i øget vækst. Og på et eller andet, eller fortsat vækst, på et eller andet tidspunkt, så kan det jo godt være, at det billede, det ændrer sig. Men i det perspektiv, vi kan tale om, bare med sådan nogenlunde fornuftige behold, så er Impero en vækstaktie, og så skal vi investere i at vokse. Så det er så længe det her parameter med, at det cirka var det 12 måneder, det tog, og, altså 12 måneders omsætning, det tog at få en kunde ind, og en livstid, som vi selvfølgelig ikke kender endnu, men som lige nu teoretisk er det her. Så længe de her nøgletal holder, jamen så vil fokusen være på at geninvestere hver en indtjeningskrone på at vækste den omsætningskrone en gang mere. Præcis. Ja. Mit spørgsmål gik på, hvorfor kunder vælger Impero fra. Sorry, det er mig, der har læst helt forkert. Så, så jeg gav jer et åbent spørgsmål, som I ikke skulle have haft. Det beklager jeg meget. Er der nogen, altså, I har noget churn jo. Altså, det kommer man jo ikke ud om. Det kan godt være, at man laver, men der er nogen, der vælger jer fra. Der er vel også nogen, der vælger jer fra, når I er ude og prøver at vinde kontrakterne. Ja. Så hvis I prøver at komme lidt ind på det, måske, hvad det er, I ser der, som jeres modstandere.
Men vores suverænt største konkurrent, han hedder No Decision. Og vi oplever faktisk, at der er rigtig mange virksomheder, som siger, ved du hvad, vi orker ikke at gå over på en ny platform eller en ny teknologi, selvom vi kan se, at den egentlig kan forbedre vores processer, og vi kan blive digitaliseret. Vi vil hellere bare fortsætte med Excel-regneark og Outlook-kalenderen, eller vi vil hellere fortsætte med den SharePoint-løsning, vi allerede har, eller noget. Og det kan man sige, det er jo så, fordi vi i bund og grund ikke er dygtige nok til at få i tale sat, hvad er det for en værdi, der er, eller også fordi der sidder nogle virksomheder, som har nogle andre prioriteter. Vi kan igen se, for eksempel på covid, der kan vi se, at i Tyskland, der er der nogle kæmpe store programmer, hvor virksomhederne kan søge penge af den tyske stat. Og det er lige pludselig, der er et vindue, som er rigtig interessant, og det vil sige, det er det, der fylder, deres projektfokus, og kan man sige ikke også. Så derfor har vi selvfølgelig nogle naturlige konkurrenter i forhold til primært No Decision, men også i forhold til, at der er mange organisationer af den størrelse, som er optimeret på driften, og som ikke har overskud til at gå ind og tænke nye tanker. Ja, så det er regnearket og Outlook-kalenderen, der vinder i sidste ende mere, end det er konkurrenter, når I er ude og byde. Ja, og det er... Men vi har tænkt på det. Når I er ude, altså jeres value proposition, har I nogenlunde sådan nogle beregninger, der viser, jamen, hvad digitaliserer det her og besparelsespotentiale? Sådan, jeg ved godt, det er jo forskelligt fra virksomhed til virksomhed, alt efter hvor automatiseret man er, og hvor lidt automatiseret man er. Men det er en del af jeres salgsværktøj. I vil jo sikkert ikke komme ind på du ved, sådan, hvad er der egentlig gevinst sådan effektivitetsmæssigt, hvis man går over på det? Det er i hvert fald meget nemt at vende den om, og så sige, hvad er bøderne? Hvad er det for nogle størrelser? Hvad er det for nogle risici, som virksomhederne løber? Ikke bare i forhold til bøder, men også i forhold til reputation, hvor vi jo godt ved nu, at det der med at opføre sig ordentligt, og det der med at betale sin skat og udfylde sin nøgletal, alt muligt, det er faktisk blevet en ret vigtig del af virksomheden. Nu skal de ikke bare tjene penge, de skal faktisk også gøre noget nyttigt i samfundet. Og derfor tror jeg bare, at det her det kommer til at eksplodere endnu mere, og vi får større og større krav til, hvad er det her for nogle organisationer i vores verden? Yes, og så lidt spørgsmål til konkurrencesituationen. Det nemme svar er jo altid at sige Excel-arket og Outlook-kalenderen, ikke? Men hvis I ser sådan ud bredt ud over, er der nogle store systemer, der prøver at tage lidt af jeres område, altså du ved, nogle af de helt store software-systemer, eller er det mindre, du ved, software- altså service-virksomheder, som jeg i ser som de store konkurrenter derude? Jeg kan ikke prøve at danne sådan lidt et billede af konkurrencen. Ja, men hvis vi tager en, og kigger på hele markedet, så kan man sige, så er der oppe i toppen, der er de meget, meget store etablerede ERP-systemer, som SAP og Oracle, som har det, der hedder GRC-modul, og som er en integreret del af deres pakke. Det er meget, meget dyrt, men det er integreret, og det er der nogle virksomheder, som går ud og vælger. I den anden ende, som vi også har talt om, der har Outlook og Excel, som kører allerede den dag i dag. Og så imellem, så har vi et hav af løsninger. Det kan være SharePoint-løsninger, det kan være Big Four, der har lavet en eller anden form for løsning, som de prøver at servicere deres kunder med. Det kan være nogen, der ligner os. Men lidt afhængigt fra land til land, der løber vi ind i en række forskellige konkurrenter. Jeg vil ikke sige, at vi oplever, at der er én konkurrent, som vi løber ind i igen og igen og igen. Og det er jo fordi, at markedet her det er meget, meget immature. Det er umodent. Og vi er mange, der løber efter at komme ud og få de her markedsandele. Og som Rikke siger, vi tror, muligheden er der for det. Hvis vi kan vinde en tredjedel af C25 i Danmark, hvorfor skulle vi så ikke kunne gøre det i Tyskland eller i UK osv. osv., osv. Vi har jo med nogle kunder at gøre. Folkevogn kan jo se, hvad der er af løsninger i alle andre lande. Det er jo et internationalt marked, vi er på. Så på den måde tror jeg faktisk, at vi står med en meget interessant forretningskrise. Yes. Og så er der spørgsmål omkring det her. Hvor meget af det her er kontraktsbaseret, og er der noget af det her, som er one time, altså der, man kan både betegne ARR som one time, altså det her med implementering og sådan nogle ting der. Nej, det hele det er baseret på kontrakterne. Ja. Vi sælger ingen konsulenter. Undskyld. Nej, det overlader I til revisorerne, der implementerer systemet. Så er der sådan lidt et bredt spørgsmål omkring begrundelsen for valuation, altså jeres valuation, nogle tanker bagved. Du nævnte selv, at I har været ude og bokse lidt med nogle af de lidt større danske institutionelle, før I gik på, så måske nogle af de der tanker, uden nødvendigvis lige at sige helt præcis, derfor to streger under, derfor endte vi på den her.
for måske lige at afmontere boksekampen, for den var der faktisk ikke på valuation. Det kan man jo så altid tænke lidt over selv bagefter. Men vi har lavet en meget grundig analyse sammen med vores rådgivere, hvor vi har været inde og kigge på nogle selskaber, som vi kunne sammenlignes med på forskellige parametre. Og ud fra en række parametre omkring størrelse og vækst og churn og alt muligt andet godt, så har vi lavet et spænd, hvor vi siger, at her kunne det godt ligge. Der har vi lagt os i den meget, meget konservative ende af det. Og så har vi gået ud, og så har vi testet den her valuation på Cornerstone Investors, og vi har gået efter to Cornerstone Investors, og vi har dem med til den valuation, vi kom i byen med. Yes. Okay. Med en sætning. Hvad læser I for kunder, når I siger, at systemet hjælper med compliance? Hvad gør I konkret? Altså regelovervågning. Altså, hvad er det egentlig compliance? Hvis man ikke lige har levet i revisorverden, så er det måske sådan et ord, som man ikke har lært at have endnu, som jeg siger. men hvis du prøver at sætte sådan, måske vi skruer af med den, prøver at sætte sådan et ord på, hvad er det egentlig regelovervågning, compliance? Hvad er det, man gør? Er det krydser, man sætter, du ved, når man har gjort noget? Altså, hvad er, ja, måske prøve at hjælpe nogen, som ikke lige har været i den der verden der. Hvis man nu forestiller sig, at man sidder ude i et datterselskab for en stor virksomhed, så har den her store virksomhed måske committet sig til, det har den helt sikkert, at betale moms til tiden. Lad os nu sige det. Så får man, når man sidder ude som finance manager i Angola, så får man en e-mail i sin indbakke, og i den e-mail er der et link, hvor der står, du bedes besvare den her kontrol. Så står der måske, kære finance manager, i vores virksomhed er det rigtig vigtigt, at vi opfører os ordentligt, og vi gør de ting, vi har lovet, vi gerne vil gøre, og herunder, at vi selvfølgelig betaler de skatter og afgifter i skat. Vil du venligst bekræfte, at vi har betalt moms til tiden i Angola? Og så krydser man enten ja, og hvis man krydser ja, så kommer det næste spørgsmål, som er, er du lige sød og vedhæft dokumentationen, søde ven? Så gør man det, og så trykker man submit. Eller også så svarer man nej, og så siger systemet, nå, er du sød lige at forklare hvorfor? Og så forklarer man, at momsfristerne i Angola er nogle andre end de nu er i København, eller hvor de er helt på, der ligger. Og så trykker man submit, og så sidder det samlet fra hele verden lige pludselig i momsenheden i en eller anden stor global virksomhed i Danmark. Yes, og det var det, som det var det de interne revisionsafdelinger fløj rundt i verden for at samle mapper i gamle. Jeg kommer jo fra verden, så du ved. Det er en kompleks verden, så det synes jeg faktisk var et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jamen, jeg synes næsten, vi er ved at være til vejs ende, og jeg kan ikke lige så umiddelbart se, at der tigger flere spørgsmål ind, og jeg synes også, vi har været rigtig, rigtig grundige i virksomheden, både på value proposition, valuation og så videre. Så jeg siger mange, mange tak for rigtig gode spørgsmål fra lytterne og seerne, og tak til dig, Karsten og Rikke, for at prøve at give nogle svar på det. Det var hyggeligt. Tak for spørgsmål, og tak, Michael. Ja, godt, hej.